Den handler jo sådan om, at der er et fly, der styrter ned, og så kommer der jo en gorilla og redder ham. Jeg tror, den handler om, at han bliver forelsket og kan tale med dyr. Han kommer jo faktisk fra menneskenes verden. Han svinger sig så i idealerne med aberne. Han er abernes konge, tror jeg. Han lever sådan ude i junglen, og han gider ikke at spise dyrene. Tarzans bedste ven er en abe. Hvad? Tarzan er en af de musical sådan mand. Så hvis han kom ind i byen med sådan nogle underhyler, og det var om vinteren, så tror jeg altså lige, at han kunne vente til sommer igen. Hvordan kan man overhovedet filme det? Det tror jeg ikke, det går, fordi det er jo ligesom et teater, som man skal komme og se. Stå for at se på fjernsynet eller på iPad'en.